Vi skal finde A og B i en eksponentiel samling. Kæft, hvor lød det energisk, det der. Nå, jamen vi har på forhånd fået givet formlerne for A og B, og jeg undskylder på forhånd, at det står så grimt. Jeg kunne ikke lige få det rettet, og jeg ved godt, at du er meget imod, eller alle matematiklærer er meget imod sådan noget med skråstreger og sådan noget, men jeg kunne ikke få det rettet, og jeg ved ikke, hvordan man gør, så det finder jeg ud af til en anden gang. Nå, jamen formlen for A hedder x2 minus x1, det er rod af y2 over y1. Og formlen for B hedder således y2 over a i x andene, hvis man kan sige det sådan. Nå, vi ved, at hvis x1, y1 og x2 og y2 ligger på grafen for den eksponentielle sammenhæng, hedder formlen således y er lige med b gange a i x'te. Og det er så her, at det må gælde, at y1 er lige med b gange a i x1 og y2 lige med b gange a i x andene. Og nu kommer den bedste idé, jeg nogensinde ikke selv har kommet på, men som stadigvæk er rimelig genial. Det går nemlig ud på, at jeg vil dividere, med y1 på begge sider i ligning 2. Og det kommer så til at se sådan her ud. Undskyld, det kommer ikke til at se sådan her ud. Det kommer til at se sådan her ud hernede. Og det har egentlig ikke rigtig nogen speciel funktion. Det har bare noget med, at jeg kan enkelt gøre det ved, at de her to b'er så kan gå ud med hinanden. Så når b'erne går ud med hinanden, bliver jeg så slet dem her. Det går ikke særlig godt. Så kommer der så til at stå y2 over y1 er lige med a i x andene over a i x første. Og det er så her, at jeg kan tage brug af mine potensregneregler, som er så skide smarte. Og dem har jeg så lavet en boks med herude, hvor man så lige kan se, at det jo så må være x2 minus x1, fordi at når man så dividerer, så kan man trække de to potenser fra hinanden. Og det er så det, jeg har gjort her. Det jeg så gør hernede, det er, at jeg tager kvadratrum på begge sider. Jeg undskylder igen for, at det står rimelig grimt, men der skal altså så stå x2 minus x1, det er rod af y2 over y1. Og det er så det samme som x2 minus x1, det er rod af a i x anden minus x første. Og det du så kan gøre over i den her formel her, eller den her formel her, det er jo så, at du bare kan isolere a på den anden side. Og det er så det, vi får ud i boksen her. Så den kommer til at hedde, ligesom vi så oppe i toppen her, x2 minus x1, det er rod y2 over y1 er lige med a. Og så kommer beviset for B, som jeg også har valgt at kalde den nemme, fordi at det tager stort set ingen tid at finde B. Vi ved, at y1 er lige med b gange a i x1. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Nå. Men vi kender jo allerede vores a1-værdi, så det vi kan gøre, det er, at vi egentlig bare kan dividere med a på begge sider, sådan at der kommer til at stå således. Rigtigt skulle der faktisk have stået, at det så også skulle være b gange a i første, divideret med a, men så går de bare ud med hinanden, de to a'er, og så kommer der så til at stå b til sidst. Og så er vi sådan set færdige, og så er vi bare pissehamrende glade, fordi at nu har vi lært en masse om beviser for a og b i en eksponentiel sammenhæng.